Okay, jeg skal lige forstå det her rigtigt. Der er nogen, der kan lide rotter. Sådan kan man ikke helt stille det op. Okay, jamen, du tilbyder en løsning, som kan dræbe rotter, og folk siger nej tak. Jamen, så må de da kunne lide rotter. Jo, men tit så har de forskellige grunde til at sige nej. Der er mange, der siger, at de ikke har råd. De har ikke råd? Jamen, som jeg har forstået det, så laver rotter, de laver masser af skader, og de skaber utryghed. Rigtigt. Men der er tit, så kommer penge til reparationer og bekæmpelse for eksempel af rotter. Det kommer fra andre kasser. For lige at høre. Så pengene kommer vel egentlig fra samme kasse, sådan så de kan spare penge ved at købe noget effektiv rottebekæmpelse. Det er helt korrekt. Det er bare ikke alle, der ser det på den måde. Okay. Så de vil bare godt kunne lide rotter? Ja. Heldigvis er der også rigtig, rigtig mange, der ændrer mening. Er du den eneste, der kan hjælpe med det? Nej, jeg har kolleger rundt om i Danmark, som også kan. Det er bare at give kald. Okay. Er det den eneste måde, man kan få fat på det? Nej, man kan både ringe, og man kan skrive. Det er smart. Lige præcis.